Ja, mit navn det er Ole Pedersen, og jeg er formand for Langerø Bylav. Det har eksisteret i godt 11 år, og jeg har været formand i godt 10 år. Og for 44 års tid siden, der kørte vi en tur, og så kom vi forbi Langerø. Og så har vi faktisk været her lige siden, og det er ganske utænkeligt, at man skulle bo et andet sted end på Langerø. Altså, da vi kom hertil der for godt 40 års tid siden, der var der mange flere aktive fiskere, end der er i dag. Det er simpelthen, man skal være bidt af en gal fisk, hvis man skal være fisker. Det er en livsstil, fordi altså, at stå op, når klokken er 3-4 stykker om morgenen og sejle umiddelbart efter, og så have fyraften, når klokken den er 5 eller 6 eller 7 måske. Uanset om det er godt eller dårligt vejr, faktisk. Det kræver altså mere end bare sådan at have et almindeligt job. Så det er en livsstil. Det er et frit liv, men det er hårdt. Altså med hensyn til fiskeudsalget, så har vi været både i Maribo og Nykøbing og faldet i snak med folk, og så siger de, jamen vi kender godt Langerø, vi kommer lige ud og køber fisk. Så folk de kommer fra Nakskov, ja, de kommer stort set fra hele Lolland for at få frisk fisk. Der er nogle gange, så tænker man, hvad fanden sker der nu? Fordi der står folk i kø, og det regner, og det blæser, og det er møgkoldt. Men de står simpelthen bare i kø for at få frisk fisk. Der kommer rigtig mange folk herned, både til fiskeudsalget og til caféen. Og hvis man går en tur herned sådan på alle mulige tidspunkter i løbet af en dag, hvis der ikke er de to ting, så møder man ikke nogen mennesker. Så det er med til at skabe liv på havnen. Vi har jo også en båd, der sælger honning og honningbolcher og honninglakris, hvor at nogle gange så kniver det med at nå at få fyldt op efterhånden, som det bliver solgt. Så det går faktisk også rigtig godt. Det er stort set bare fisk. Det er næsten ligegyldigt, hvad det er, bare det er fisk. Okay. Altså, vi kan godt præstere og så få en stæk sild, og så et stykke med råge ål, og så hjemlavet fiskfrit eller til frokost. Sådan tre halve med det der, så er det en rigtig god dag. Og hvis vi så skal have aftensmad, så kan det godt blive en stæk fisk ved det. Eller stegt ål. Nu er jeg så heldig, at jeg har en lille båd, så vi fisker lidt, så... Og ellers så kan vi jo købe det til en rigtig fornuftig pris, og så er det også friskt.